Den 7. juni er der valg til Europaparlamentet. Det er der rigtig mange, der ikke ved, fordi hvis man kigger i aviserne eller nyhederne eller TV-avisen, så er der ikke meget omtale om Europaparlamentsvalg. Og det synes jeg faktisk er synd, fordi vi er jo faktisk i en situation, hvor Europaparlamentet faktisk får mere og mere indflydelse, end de nogensinde har haft før. Både i den nuværende traktat, men også når Lissabon-traktaten bliver ratificeret senere i år, så får Europaparlamentet faktisk ekstremt meget at skulle sige på hele vores EU-politik. Derfor er det altså vigtigt, at man som dansker og som vælger går ned og stemmer den 7. juni og vælger, hvem af de 13 danskere, man helst vil have, der skal være ens repræsentant. Fordi vi er i en situation, hvor Europaparlamentet faktisk har indflydelse på forbrugerpolitik, på miljøpolitik, på landbrugspolitik. Og man kan jo nævne eksempler som det, at når man rejser til Frankrig, til Spanien, Italien og ikke bliver røvet i en bondegård, når man ringer hjem via ens mobiltelefon, det er faktisk Europaparlamentet, der er med til det. Når man kan se på de madvarer, man køber, hvad det er, de indeholder af forskellige ting, både gode eller dårlige ting, det er Europaparlamentet, der faktisk har været med til at sikre, at vi som forbrugere har den bevidsthed, når vi køber vores varer. Når vi går ind på nettet og køber en billet med et lavprisselskab, så er det EU, der faktisk er med til at sikre, at vi ikke bliver taget ved næsen, fordi vi har hørt om et tilbud med en flybillet til en krone, men at vi får den reelle pris, inklusive afgifter, når vi går ind og bestiller flybillet. Det er faktisk Europaparlamentet, der er med til at sikre det. Og hele spørgsmålet om dyrevelfærd, hvor vi sikrer, at også dyrene uden for Danmarks grænse i resten af EU også får et værdigt liv, også er noget, Europaparlamentet faktisk har gjort. Så generelt er der en masse ting, som faktisk noget, der berører vores dagligdag også, som Europaparlamentet har med til at sikre. Og derfor føler jeg, at vi som danskere har en forpligtelse til at sørge for, at den meget dårlige stemmeprocent, vi havde i 2004 ved sidste valg på under 50%, den skal vi have op i vejret. Så lov mig, gå ud og stem den 7. juni. Jeg vil ikke sige, hvem af de forskellige kandidater, I skal stemme på. Det må man selv vælge. Jeg håber bare, at det bliver en af Venstres kandidater.